Hej alle sammen. I dag skal vi have lært, hvordan man fortæller sådan en forstærker og gør det der. Så jeg starter lige med at vise forstærkeren. Den er ret tung. Så stor er den. Og så nogle knapper er der her. Jeg har haft den i et par år, men den virker fint. Og skal vi ikke bare komme i gang? Jeg starter med at sætte den til. Og jeg tager lige kameraet ned, så I lige kan få det at se. Ikke? Ja, vi skal også starte. Ja. Så tager vi stikket. Det er et dansk stik. Så propper vi det i et strømstik. Et stik. Men først, inden man tænder den, så skal man lige have skruet ned for lyden for den. Og der, den knappen er, det er den øverste. Og dem her, det er til at slå dem til, så man kan skrue ned her. Altså det her nede, det ved jeg ikke lige hvad er. Det har jeg ikke fundet ud af. Men det øverste, det ved jeg hvad er. Ikke lige den der og den der. Den der ved jeg ikke, og den der ved jeg heller ikke, og den ved jeg heller ikke. Jeg ved kun den og den. Ikke? Den her, det er til lyd. Så skruer man den helt ned. Og så er der en knap, hvor man kan tænde på. Det er lige der. Når den skal tændes, så trykker man der, men man skal selvfølgelig først have puttet den i et strømstik. Så ja, så kan man se, der er kommet lys i. Så synes jeg, vi skal starte med en mikrofon. Men min mikrofon, den er ikke sådan helt ny, og den er gået lidt i stykker. Men den virker stadig. Det er godt. Så vi tager lige den her lidt væk. Og man tjekker lige en gang mere, om alt er skruet ned. Ikke? Og så tager jeg lige min mikrofon. Den hænger lige fast i et eller andet. Så skal lige have. Sådan, her er den. Og min mikrofon, den har ikke sådan et stort stik. Den har kun sådan et lille mini-stik. Og for at få den til at kunne proppe ind i en højttaler, så har jeg et stik, der kan lave den om. Men kan I ikke godt se, at det her stik, det er rigtig større end den. Det der hul, det er større end det her stik. Så derfor har jeg sådan en her, der kan lave den om til en stor en. Så den propper jeg lige i. Og så er det faktisk, der, man skal proppe den i. Ikke nogen af dem der, dem fortæller jeg bagefter, hvad de er til. Men så propper jeg den i, tænder den, skruer lidt ned for alle knapper. Og så vender vi den om. Så skal vi se. I kan godt se, at min mikrofon er gået lidt i stykker, men her tænder man. Den skal stå opad. Så står der on. Og så starter man og skruer lidt op. Kun lidt. Kan I høre det? Ja, det virker. Hallo. Gulla. Ikke? Ja. Det virker. Så hvis man gerne vil have skruet lidt ned på bassen, så skal jeg lige
sige det. Så er det den der. Ikke? Og så prøver vi lige det. Så prøver vi at skrue helt op på bassen nu. Den var faktisk skruet helt ned, men så prøver vi igen. Hallo. Kan I godt høre forskel? Og prøv at høre, når jeg slukker. Nu er den slukket. Men man kan godt høre lidt forskel, ikke? Ja. Men det er ikke sikkert, I kan høre det i iPad'en. Men så skal jeg vise jer en ting mere. Og når man skal have taget stikket ud, så slukker man først for mikrofonen. Og så slukker man her, før man kan. For ellers skrætter den og alt muligt. Så tager man den ud, og så er det faktisk det. Og så skal man skrue ned for den igen, fordi nu skal vi sætte den til noget andet. Og imens jeg nu fortæller om den, så kan jeg sige, det der det er til høretelefoner, og det der det er til AUX stik. Det vil faktisk sige, hvis man har et stik, man kan proppe ind i iPad'en, og så få lavet en større en, så kan man finde musik på iPad'en, og så kommer man ind i den her. Og det der, det er jo til mikrofon eller guitar. Vi prøver guitaren, ikke? Så jeg skal lige have den frem. Her er den. Det er sådan en her guitar. Og der er en masse skruer. Men dem skal vi ikke lige tale om i dag. Vi skal bare prøve dem. Og det er faktisk det samme. Man skruer først ned for den her på højtaleren. Og det er sådan et stik. Det er det samme som mikrofonen. Så finder man bare et andet stik. Og det er jo sådan et her. Det er det samme. Og så propper man den bare i. Og så kommer den i den samme ende igen. Så propper jeg den i. Propper man den i. Så propper jeg den i. Så propper man den i. Jeg skal lige være klar. Det er sådan. Så propper man den i. Det der stik. Og det er jo det samme stik, ikke? Så tænder man. Man skal først lige tjekke, om den er skruet helt ned. Ikke? Så tænder man. Så vender man den. Så vender man guitaren om. Så jeg rykker lige forstærkeren lidt. Så tager man guitaren. Så prøver vi at skrue lige en anelse op. Ikke særlig meget. Det hjælper ikke. Så skal man skal bare skal vi prøve igen. Så begynder det at hjælpe. Og den her, det er til at slå sådan en anden lyd til. Og så det er lidt en lys. Jeg er ikke så god til at spille, men den virker. Og det var faktisk det, jeg ville vise i dag. Så skal jeg også lige vise, hvordan man slukker det der. Ikke om? Man skruer ned, slukker, hiver stikket ud af guitaren. Så skal man lige kigge på. Og så tage stikket ud,
af forstærkeren. Og så sætter jeg lige den her væk. Og så vender jeg lige om, så er den jo faktisk slukket. Og så skal man lige skrue ned til en anden gang, hvis man nu skal bruge den en anden gang. Det er faktisk det, jeg vil vise i dag. Og jeg har ikke lige... jeg ved ikke lige, hvad den hedder, men jeg tror, det er det der mærke. Men jeg er ikke sikker. I kan prøve, hvis I ser den her video. Så farvel.